Hej, velkommen! Yes! Nej, det skal vi ikke. Det skal vi ikke, det der. Vi skal ikke lave en Karlsson på taget. Men, hej, velkommen til den her vlog. I dag, der skal jeg simpelthen til Tivoli, sammen med en af mine gode kammerater, Gustav. Og jeg skal simpelthen bare hygge. Det bliver så lækkert. Far? Ja? Har du set mit Tivoli-kort, far? Mit Tivoli-kort, det er ovenpå. Skal du i Tivoli? Ja. Jeg kan ikke tage med, fordi jeg skal noget, så jeg taget med. Der kommer Scarlet Pleasure. Far, han plejer altid at tage til Tivoli fredag. Ja, det er fredagsrock. Ja. Hvor mange gange har du gjort det, far? Jeg har været derinde 30-40 gange. Far, det var ikke ovenpå. I, det ligger lige her jo. Ej, far, du har snydt mig, far. Det er lige her, værsgo. Har god tur til Tivoli. Ja. Vi ses, far. Hej. Jeg er kommet til hovedbanen nu, og jeg skal mødes med min kammerat Gustav, men nu er jeg lige mødt tøserne. Hej! Må jeg så ikke bare kalde jer fjemretøserne? Jo! Der er kommet flere veninder. Hej! I ser med i vlogs? Ja, ja, så. Men I kender ikke hinanden, vel? Kom, vi lige over til hinanden, så er lige et gruppebillede. Undskyld, du kan ikke lige tage et gruppebillede også? Ja! Hej, Gustav! Gustav er ankommet. Det er min kammerat Gustav. Jeg står på fredagsten. Men vi skal Tivoli senere, og der er simpelthen gang ind her i København med Gustav. Super. Ej, hvad fanden er det der på at give Gustav? Ja. Hvad så? Har du knister? Har du knister? Har du knister? Har du knister? Hvad er det, har du knister betyder? Er det bare nødder? No, it's glorifying the Lord. Okay, tak for det. Mig og Gustav, vi har sat os lige nu inden og får lidt lækker frappuccino, og hvad har du, Gustav? Ja, cappuccino, men den er rigtig overfyldt. Men lækkert? Mm. Du bliver nødt til bare at tage den op for videoen, Gustav. Den er overfyldt, jo. Tak. Er du sur nu? Nej, men du skal ikke blive sur på mig, mand. Vi gør det for flokken, og ej, mand. Se, så er der fans derude. Hej, hej. Hvad så, piger? Ja, mand. Det er tisserne. Er I fra Aarhus? Nej, jeg er fra Hø. Jeg vidste, mand. De her piger er fra Hø. I er noget Hø, hva'? Kan vi sige Hø, kom? Hø. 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 Okay. Hej, Alfa. Hej, tisser. Hej. Hvad så? Må vi få et billede? Ja. Det her, det er simpelthen Maja og... Nej. Det er Maja og det er Freja. Jeg tror, at Maja og Freja, de har fået 14 fanbilleder. Er det rigtigt, piger? Det er som om pigerne, de har en eller anden sensor på mig, så de ved, hej, det er piger. Jo, ja. Vi ses, piger. Det er Rockstar, drengene. Det var de søde drenge. Mig og Gustav, vi går simpelthen i under paraply. Hvorfor, Gustav? Fordi det regner af helvede. Du skal ikke... Skal du med under paraplyen? Under the umbrella? I have a question. Where is the Lego store? It's down the street here. Så er han simpelthen kommet under paraplyen. Så har man simpelthen lige snidet sig med under paraplyen. Det er sgu da godt, Gustav. Så gør vi en god gerne. Er det lækkert? Vi lækker. Ej, hvor er det nice, man. Nu regner det altså bare. It's the baby's weather. Det sucks. Ej, det er altså godt. Det regner helt vildt. Så vi må lige gå ind og forlæ. Hallo. Hej. Hej, Pia! Ej, hej, må jeg gøre sådan? Ej, oh my god! Hvad siger Pia? Må jeg komme med her, eller Pia? Ja, det er tøserne med paraplyen. Hvad så, Pia? Ja, jeg kan have. Hvad siger du, Gustav? Jeg kan ikke bare skifte dig. Jo, jeg kan, Gustav. Jeg er lige med pigerne herovre, Gustav. Hej, hej. Så regner det, hva'? Det er en smule. Smule, det er ærgerligt. Hey. Albert, du ser grim ud på alle billederne lige nu. Ja, det er. Han er helt slem, Albert. It's yeah. Burgers, please. Huh? Thank you. Så er vi der. Og vi har mødt Nenad. Ja, Nenad, ja. Nenad igen. Det ligger... Du nævner, du. Den har Killian Bjørn mig på chili cheese. Ja. Vi har lige givet Nenad chili cheese tops, fordi at, han er en sød kammerchef. Men det har været hyggeligt. Ja, det var hyggeligt. Det var hyggeligt. Ja. Vi ses, mand. Det var så dejligt at møde dig. Og håber, du kunne lide chili cheese topsene. Ja, tak for chili cheese tops. Det var så lidt. Vi ses, hey! Tusser. Hvad siger I? Jeg vil gerne lide at være. I vil også herovre? I hygger, eller hvad? Hvorfor laver du den der? Det er absolut stort. God dag, gutter. Der var ingen oplader derinde, Gustav, men der var fans. Det regner ikke mere. Ej, hvor lækkert. Det regner ikke mere, mand. Hej. Hej. Hvad så, mester?
Hvad så, mester? Du ligner en, jeg kender. Det tror jeg ikke. Nå, okay. Okay, jamen så må I have en rigtig god dag, ikke? I lige måde. Hej, hej. Hvad siger du til, at jeg går over og giver de der piger chok? Tror du, jeg tør? Ja, go for it. Bør-piger! Hov, hov, hej. Hej, tissa! Bør-piger! Hov, hej. I må ikke blive så mange. Vi blev fejl med bange. Hvad så? Hvad sker der? Nå, no, okay. Hallo. Ser hun mig hver aften? I må have en rigtig god dag. Hej, hej. Hej. Lige nu, der står jeg med drengene her. Og vi er sgu blevet væk fra Gustav. Jeg aner ikke, hvor hun er. Vi aftalte, at vi skulle mødes ind ved Ilum, så jeg skal møde ham herinde. Dreng, I har ikke set Gustav, vel? Jo, han er lige derinde. Er han derinde? Ja. Tak for det. Har I set Gustav? Gustav? Okay. Gustav? Gustav, hvad fuck laver du, mand? Albert, jeg har snakket om det her. Hvad fanden laver du herinde, Gustav, mand? Hvad laver han, piger? Han laver øjenbryn. Ej, Gust. Vi aftalte, at vi skulle mødes ved Ilum, og hvad laver du? Jamen, jeg sidder og venter herinde. Gustav, hvor er du dum. Så er vi bare til Tivoli. Vi skal til Tivoli. Hej. Skal I med? Hvad så? I følger med? Ja. Ellers, jeg filmer her. Kan du så bare hoppe? Hvad så? Hvad så? Hallo. Og der er sgu da violinmand her. Gustav, film mig lige med violinmanden. Så er der sgu da danske vikings, hallo! Hvad så? Where are you from? England. Selfie! Hej! Det er vikingerne, mand! Og de er ikke engang danskere, jeg ved ikke, hvad de laver. Hej! Os der! Hej! Thank you, girls! Går man ind her, eller skal man... Tak for det. Skide godt, der er mange mennesker. Det er skide godt. Vi skal høre Scarlet Pleasure senere, eller hvad? Ja, Scarlet Pleasure, ikke noget, der hedder Morgan et eller andet. Jeg kender dem ikke så godt, men vi er bare herinde for at høre musik. Albert, vi har filmet de her spejl i en halv time nu. Nu skal vi også. Okay, nu skal vi videre. Haha. Her bygges Tivoli-hjørnet, og her er der siddet piger. Hej. Nu har jeg gået rundt i Tivoli i snart et kvarter alene. Albert, han besluttede sig for at... og redigere. Hvad så, Gustav? Vi er tvivlige, vi har besat penge for at komme. Jeg redigerer Instagram-billedet. Prøv at høre, det skal I vide. Altså, det er vigtigt med Instagram-billedet. Lige lækkert tvivlige-billedet. Hej, Albert! Eller, hvad så? Ikke så meget, mand. Du er sgu da bare i det røde humør, eller hvad? Det er det. Oh. Gustav! Nu skal vi væk, Gustav! For helvede! Ej, hov! Oh. Pia, der er vilde tøser, mand. Hanne! Det er Alberts damer. Jeg har lige fået 1, 2, 3, 4, 5, 7 kærester. YouTube, jeg elsker nogen plego. Pia, vi skal lige herovre. Kom. Bare lige sluk på det, Gustav. Albert, vi har snakket om det. Ikke mere nu. Gustav, bare lige. Albert, det er hele tiden, Albert. Hvad siger I? Må vi få et billede? Ja, selvfølgelig må I det. Albert, du skal ikke se grim ud, når du tager billeder. Er jeg grim på billederne, hvis du skal tage dig? Albert, jeg har sagt det til dig hele dagen. Hele dagen. Vi tager lige om, hvis du har jeg grim. Alle billederne. Bare smil, okay? Du, så jeg skal bare smile? Ja. Det... Nice, tøser. Ja, du må da også, selvfølgelig. Albert, du tager billeder. Du kan ikke bare gå så grim ud, når du tager billeder. Gustav, er jeg grim? Det skal du sige det sygt. Jeg har sagt det til dig hele dagen, Albert. Er jeg grim, piger? Nej. Så lad være med at sige det, Gustav. Så tager vi dig ud. Albert, vi kan ikke det her. Du skal blive ved med at sige, at jeg er grim, så gider jeg søst ikke være i tvivl med dig. Og det mener jeg. Piger, sorry, vi kan ikke tage nogle billeder. Jeg er grim i dag. I må have det, piger. Mig og Gustav, vi skal til at gøre noget rigtig sjovt. Det er fordi, at Justin Bieber, han har nemlig den her på. På en af sine Instagram-billeder og briller og Gustavs kasket. Så nu vil vi tage et Justin Bieber lookalike-billede. I kan lige se billedet her. Ja. Yeah. Ej. Hej. Synes I, jeg ligner Justin Bieber? En smule. Ligner jeg Justin? Ja, lille smule. Nej! I har lidt fælles. Albert, vi har snakket om det, du ligner ikke, Justin Bieber. Synes du ikke, jeg gør det, Gustav? Nej. Halløj, vi skal bare have de her. Vi skal ligne Justin Bieber. Er det ikke Justin Bieber, det der? Det er bare Alberts vlogs. Vi har skiftet tøj. Og vi er rigtig i gang. Jeg ved godt, altså, jeg ligner ikke helt Justin, men altså... Det ligner bare på billedet. En hånd i lommen og telefon der. Ja, sådan der. Sådan der, præcis. Nu mangler bare en i blå jakke, og så er billedet perfekt. Billedet? Dig? Det er Simone, mand. Langt til siden. Ej,
Hedder du Simone? Nej. Nå, okay, okay. Jo. Tøser, prøv at kigge her. Kom her. Vil du med i baggrunden her? Okay, vi skal det der med på. Og den der fod, vi gør sådan, som om vi er ved at gå videre. Ja. Sådan der. Er vi klar til Justin Bieber-billedet? Så er alt på lige fuld gang med at tage billeder. Han skaber fuldstændig rammer den måde. Det går ikke særlig godt. Så fik vi simpelthen taget det. I kan se billedet her og her. Kom her, venner. Du aldrig har gjort det uden jer, mand. Justin! Og tak til, hvad er det, du hedder? Det er Joachim. Det er Joachim. Han er manden i baggrunden. Vi fik taget billedet, og nu er Isabelle kommet. Jeg ved ikke, om jeg kan huske hende på Roskilde. Og vi skal bare hygge Tivoli nu. Jamen, jeg glæder mig. Til så. Hej. Hej, Pia. Hej. Yeah. Nu er det på tide, at jeg viser Albert, at jeg er verdensmester i at banke muldvarper. Er du det? Jeg er verdensmester i det. Der er ingen, der er bedre end mig. Okay. Okay, skal vi gå ind og slå muldvarper? Skal vi gøre det, Isa? Ja. Så skal vi slå Gustav, hva'? Hvad siger du? Er I klar? Vi er klar! Vi har en vinder. Det er Gustav. Øv, så vandt Gustav. Gustav! Lige ned på vej. Hvad sker der, brother? Det er Zlatan, det her! Det er Zlatan. Vil I se min Pokémon? Ja, må vi se, mand! Au, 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 au! Snart koncert. Skal I også overhøre? Ja. Ej. Ja, ej, du har vundet en kæmpe en der, hva'? Hvad så, tøser? Er I klar til koncert? Så klar. På en skala fra 1 til 10. 100. 110. Ja, selvfølgelig. Til myg eller hvad? Ja, myg. Vi er klar nu. Er vi klar? Ja. Gustav, du er altid så sur, mand. Hvad er du klar? Du filmer hele tiden. Ja, Gustav, altså jeg filmer herinde, det fordi var, vi skal til koncert. Det var Tivoli, det var Jones. Det er da klart, jeg filmer, når vi er Tivoli. Hvad så? Hvad så? Hej. Hej, Albert. Hvad så, gutter, mand? Skål. Hvorfor sidder jeg her? Skal I ikke høre Scarlett Pleasure, eller hvad? Vi kan jo sagtens høre dem. Nå, hør dem, eller hvad? Det vil godt, det her, det bliver thumbnail. Okay. Var det for tæt på? Fordi så skal du sige det til mig. Var det for tæt på? Jamen, jeg kan ikke helt... Det var ikke tæt nok. Så det var ikke tæt nok? Hvad så, I hygger bare her? Må du godt drikke for din mor? Hold kæft, Asger. Det må du sgu da ikke sige til dem, mand. Benjamin, jeg må godt for Benjamin, og han er min mor. Er det galt, Benjamin? Er der alkohol, det er? Ja. Hvad gør du så? Skal jeg give det til dig? Sådan der. Ja, tak. Hva? Jeg har lige betalt. Men han må ikke drikke, vel? Nej. Hey, hvad sker der? Velkommen til ny log her. Nem tagterrasse. Og kæft, Oscar, det er mit kæft. Nej, det er mit. Det, jeg har set hele dagen, har selvfølgelig med Albert, men det er fordi, han er vikar på min kanal. Der var Oscar, han igen. Oscar. Så hvad der, jeg håber, I har nyttet sig med, selvom... Hvad fanden laver man, når man vlogger? Lav lige stemmen. Stemmen. Så gør jeg det. Jeg gør... Hallo! Hallo! Oscar var bedre. Det lød som om, at jeg bare holdt sådan virkelig godt fast om hans klunker. Ej, hvad skal vi dele den? Okay. Det smagte rigtig godt. Det slet ikke været så godt, hvis vi ikke delte den. Overhovedet ikke. Nej. Jeg elsker dig, Oscar. Til vloggen. Hvad? Albert, du skylder mig 150. For hvad? Du skylder også mig 500. Hold da kæft, mand. Vi har det for nice i en cykeltaxa. Vi har været i byen nu, men der var rigtig meget gang ind. Subscribe til Craner. Hold kæft. Vil du smage en mand? Ja. Du har aldrig at smage før. Shout out til Paul for at være så skidesød. Vi har hygget og... Hvad sker der? Vi gør det! Vi har hygget og haft en fantastisk aften, er det rigtigt? Ja! Yeah! Ja! Vi skal hjem nu. Bloggen, den turde simpelthen nu. Jeg håber virkelig, at I nytter sig med. Vi har været tivoli, hygget os. Hvem har haft det griner? Stop af, det er smag! Har du kæft? Mr. Craner på YouTube. Hold nu kæft. Gustav Bjørn på MySpace. Tak fordi I så med. Det var fucking hyggeligt. Husk at subscribe til Alberts Vlogs, fordi... Tak, vloggen! Hvis I ikke subscriber, ikke også? Så... er I slet ikke sej. Ja. Yeah.